Åh, oh, jeg får sandt skyld, jeg lader skift. Det var vi lige ved at glemme. Åh, oh, nej, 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 nu bliver det fucking galt. Åh, oh, nej, jeg har tabt alt slikket, og der er sukker over alt nu. Fuck med pis. Jeg håber fandme, der er nogen, der optager. Det gør jeg. Fanden det er konge. Nej, en af fisk. Det er noget lort. Den er virkelig lort. Jeg gør det. Ja. En stemme. Bare rolig skat, der er ikke sket noget herinde. Hold da kæft, der døde han igen, så. Oj. Ja. Ud af op, skat. Det er bare fordi, jeg sidder... Jamen, jeg skal nok tage opvasken, skat. Jeg lover det. Åh, oh, der er sukker over alt. Ja, for helvede. Hvorfor er der også hul i sådan en pose? Åh. Oh. Det er sgu da for, at du kan få en alder i en. Nå, ja. Ja, ja, det er sgu da rent. Hvad? Det må være fedt at have coach på, hver gang du spiller. Ja, det er sgu okay. Det er derfor, vi vinder. Ja. Jamen, når jeg ikke selv er god nok, du ved, det får jeg i hvert fald tit at vide. Hvad måler man patter i? Skål! Jeg kommer bagfra. Ja. Jeg er også før at komme bagfra. Nej, du er ikke. Jo, det er jeg sgu. Du skal nok få den, du skal nok få den. Du har ham, bliver slået den. Måske. Ja, nej, dummy, stop! Hvorfor? Kan vi? Hvorfor? Ja, nå, selvfølgelig kan vi da det. Okay. Kan vi det? Selvfølgelig kan vi det. Han er ikke flash. Oh, du kunne forestille dig at være coach. Surprise, motherfucker. Nej! Der er den ene flash. Hold kæft, du er den største løgner, jeg kender. Ja. Jeg vidste, jeg vidste, det ville gå galt. Nå. Hvor er du færdig med? Eller dummy. Oliver. Dummy, nej, for satan. Men jeg ved sgu da ikke, du render jo den vej. Hvorfor kommer du ikke? Hvad fanden skal jeg? Du skal sgu den vej i stedet for, du tager den lange vej, mand. Åh, det var noget til at se. Så kører vi. Det har I styr på, kan jeg se. Fuldstændig. Åh, fuck, mand, du tager den lange vej. Det gør jeg da ikke. Jo, derfra. Skulle jeg så gå den her vej ned? Det var da det mest hjernede, jeg nogensinde i hele mit liv har hørt. Så kan du gå ind på Fresh. Kalkulationen, den er da helt hen i øret. Ja. Du skal ikke finde noget, dummy. Jeg må ikke penge. Look at this dude. Han går fuldstændig Stockholmo. Ja, det gør han. Nej, hvor du dum. Hvad laver du? Jeg lader hende lige flash, jo. Ja. Det er meningen. Ja, okay, det er selvfølgelig rigtigt. Og kældstiklerne. Stikler nu. Hvis du dør nu, Oliver. Ja, tag den. Der er TP, Nej. Yeah, the biggest feeders of all time. Det er sgu mig, der er færdig nu. Jeg skal hjælpe venner. Hvor fanden er I henne? Vi er ikke inde og tager nogle råd op, mand. Altså, ja. Hallo. Må du også se dig helt alene? Ja. Tilbage på Olchi. Nikolaj på Olchi. Okay. Hvad sker der? Det er du sgu da syg! Du er syg! Yeah. And his name... Det er John Cena! Og så dør I begge to til Anivia. Come on! John Cena! Oh, I wanna kill this bird so bad! Slå på. Nej, de går ind på jer nu, gutter. Bagfra. Nej, I står også lige her. Åh, bagfra. Oh my god. Hvad du laver? Okay, let's go. Du står bare og dør. Du står bare og dør. Jeg skal vi ikke vente? Ja, de mister et tårn på der, det er træk super. Træk den ud, Oliver. Den ud, Dami. For fanden. Jeg tager mig ikke bare med. Nej. Træk den ud! Nej, I er de rigtigste, jeg har set. Træk den ud! Nej, kom nu dø. Fuck. Vi skal have den. Ja, gamet er vores! Gamet er vores! I andre pusher mig. Ja. Ja. Kør. Dig, bitch. Koko! Poppen? Nej, meget godt. Nogle dejlige patter. Ja, det er sgu nogle dejlige patter. Ikke på Poppy. Nå, nej. Nå, bingo, Dorte. Hvad skal der ske med pengene? Skal min Lund datter... for fanden. Så skal min datter sgu have nye patter!
Bare skriv på okay, let's go altså, på... det lyder nogenlunde sådan her. Okay, let's go. Ja, nej, prøv lige... tag den lige igen, Dami. Ja, du glemte lige det bagved. Prøv lige at tage den igen. Hvad? Sig det lige igen, så skal jeg lige lave lydeffekten dertil. Nå. Okay, let's go. Det er... Kan I høre, hvad det var? Det var Animals. Åh, jeg kan ikke lide Lux. Hun er da frals. Ja, så det er også derfor, du skal vente. Hun er både grim og dum. Nå, der døde Søren, kan jeg høre. Dårlig, hva'? Det var sgu ikke mig. Det var jeg over lige på. Hvis du siger det en gang til Oliver, så smadrer jeg dig. Det var Oliver. Det var Oliver, der sagde, det var Oliver. Det lyder fandme dumt. Skal vi lige tage en Lord of the Rings, så kommer jeg lige op på en stemme. Ja. Hed, er det en, okay. Hvis man gør det fra den ene til den anden lane, hedder det en Lord of the Rings i LoL-sprog? Så er det fandme, det nu. Så er det, at jeg har noget nyt i dag, da. Jeg laver lige en Lord of the Rings, og så får jeg den lige op i Nuki. Ah, man er gør. Klar, jeg tror. Nej. Prøv vi er altså nødt til at stoppe. Okay. Hvis der var en psykolog, hvis der var en psykolog med, så ville hun jo sige, at vi var syge. Det er vel heller ikke forkert. Hvorfor er det, hun ikke bruger noget mana? Altså Lux? Det er fordi, hun er luder. Det er fordi, hun er luder. Okay, det er altså også voldsomt. Nej, det er sgu ikke. Det er da et ganske almindeligt, simpelt erhverv. Ja. Yeah. Er det bedre, end at ikke have noget arbejde? Ja. Jeg tænker, man kan være kontanthjælpsmodtager. Ja. What the fuck? Okay, yeah. Fuck mig. Tag en forældre. Eller dø. KOM NU! Vi skal have... Samir! Samir! Så vandrer jeg lige ind i det fucking uld. No, no, no! Åh, jeg ved. Fuck! Det er ringen, mand! Det er længe siden, jeg har spillet 5, mand. Men det har jeg fandme mig. Glædet mig til, det er fremragende. Ja, det er Captain Jack. Nå, der var en, der lige ved. Nå, det var det. Tak for i dag. Nå, vi kører to jeg spiller med. Vi kører to botlanes. Jeg vil fandme også have et rimjob af alle sammen. Du må få to af mig. Yes. Det betyder, at jeg ikke behøver at give, fordi Kasper han tog min. Hvad er det, man skal have? Det rimjobs. En 10'er? Nå for søren! Du kan sgu få halv pris. Føj for søren. Nå, man er nok blevet gift mand, hva'? Ej, det er vendepris. Sjæl er rift, sjæl er ej. Sjæl er dig selv. Ej, for helvede, Dami. Flambeau Notre Dame, ja, den er fandme Flambeau. Jo, nej, han er altså nu. Kaiser kommer også. Åh, oh, det er godt plads, det der... Så nu løg, for fanden, din skid! Oh, kan du ikke bare få det tower der? For satan, din idiot, jeg hader ham. Ja. Vi går ind på den her, ja. Jo. Sådan 5 mod 2, så... Det er lige meget, jeg dør. Nej, Claus, nu angriber dragen, stop det. Jeg tager ikke nogen af dem, forældre. Nogen det gør af jeg sgu da, nej. Ej, du angreb dragen 3 gange. En af dem, nej bare. No. Nej. Hold kæft, mand. Nej. Står du det? Svær. Jeg kan sagtens tage Vollebjørn. Det er fordi jeg var så low. Her kommer Dami. Han er derinde. Uh-huh. Der er en anden vej, Dami. Venstre. Mm. Nej, hvad f... han gik ned. Du fucker ham bare op. Det er virkelig, virkelig meget. Jeg bliver så forvirret, når du siger det der. Der kommer 17 kommandoer på en med gang. Ja, venstre. Venstre. Når han gik ned. Nej, du siger den anden vej. What? Nå. Ja, hun dør. Hej, nå, jeg er færdig. Nej. Jeg er den bedste. Fedt. Nå, no. No, lad os i klaven. Det er beautiful. Ja, det var serveret på for det der. Ja, det var det i hvert fald. Det var forarbejde. Det var forarbejde. Det var forarbejde.
Der er ingen tanke for jer, mit smager den her. Fuck, så er jeg lagt i stikken. Det er skete. Jeg flasher med det samme i serien. Ja, roligt, Dami. Jeg er villig til at ofre dig. Det er fandme godt at høre. Det er vi alle. Det er godt at høre. Det er godt, der er nogen, der er. Du er expendable. Jeg vil fandme ikke. Expendable, som det hedder. Det tror jeg ikke, det hedder. Vi skal ind. Det tror jeg ikke, det hedder. Easy, man. Easy game.